Nej, tusind tak, fordi jeg må være med her i dag til at fejre afdelingens 10-års jubilæum. Det har jeg glædet mig rigtig til. Det har været en super dag på mange måder. Men den begynder rigtig skidt, kan man sige, ikke? Men det ser ud til, at den ender godt her. Og hvis jeg kan bidrage en lille smule til det, så bliver jeg glad. Og derfor vil jeg også bare sige, det der med musikere, I har skrevet programmet, det synes jeg smører for tyk på. Jeg nåede aldrig så langt, så jeg kunne leve af det. Så amatør, det må være det rigtige. Jeg er bare en gammel dreng, der bliver glad i låget af at synge. Og det tror jeg, at de fleste af os gør. Men for at det skal virke rigtigt, så kan det ikke noget, man sidder sammen tilbagelænet og tænker, at nå ja, han leverer nok et eller andet, og så ser vi lige, hvordan det går. Ikke? Nej, sådan fungerer det ikke. Vi skal starte med at synge en sang, og I skal synge med, og der ligger nogle tekster til dem, der ikke kan den udenad. Og det er sådan, at det er en meget gammel sang, og det er jo et rigtigt valg, fordi hvis ikke vi skulle synge den her i Sydhavnen, i Anker Jørgensens gamle højborg, ja, hvor skulle vi så synge den? Men det kræver jo, at man udviser sammen den fornødne respekt og rejser sig op. Det har så også en anden fordel, fordi mennesket, ja, dem der kan selvfølgelig. Fordi ja, der var nogen, der så ud som om, det var meget svært. Men der er også en anden grund, fordi mennesket er jo ret beset bare et rør. Nogle har nogle lange rør, og nogle har nogle korte rør. Men vi er bare et rør, når vi skal synge. Og det der rør, det giver altså meget, meget mere lyd, når det er rettet ud, end hvis det sidder knækket sammen på en stol. Så derfor skal vi også op og stå. Og vi starter med at se Rødflags Mæle, og så har jeg været så heldig at møde nogle nye venner her i dag. Berit og drengene. Vi har aldrig spillet sammen før, men en gang skal jo være den første. Det kan kun gå godt. Så er vi klar. Når jeg ser et Rødflags Mæle på en lang og frisk dag, kan jeg høre det selv som fortæller om min verden ved folk og min sag. Og jeg rejser mig trods i de vremle, mens det kogler af kraft i min hoved.